meget video. Og så rodede jeg mere og mere ud de der online-lån og alt muligt. Der spiller jeg poker her. Jeg har optaget på min mobiltelefon før. Yes. Og det er jo Leiters penge der, det spillede jeg meget om. Det var jeg også god til på et tidspunkt. Og så spillede jeg også. Jeg har optaget med en mobiltelefon før. Det er den der spilmaskine app her. Og her er det skrabelodder. Det har jeg også lavet i 2016. Jeg har jo lavet skrabelodder videoer. Det gjorde jeg i 15. marts 2017. Yes. Så jeg tror faktisk ikke, jeg har været fuld siden. Jeg har været på bakken der engang. I 2017. Yes, tur på bakken her. Det er så sidste gang, jeg har været fuld. Fredag den 31. marts. Det er der, jeg tror, strømmen er røget der. Så er det simpelthen den første smøg i 8 måneder. Ja, de første 2-3 smøger, de er lidt seje at komme igen. Så... Yes, men jeg stopper med at ryge et par uger efter, der en måned efter. Men er skoven ude på bakken, så må man godt ryge. Men vi skal ikke tage at ryge igen. Det er gamle Monko her. Monko TV der. Åh, jeg ved ikke. Jeg tror jeg bare sidde her og drikke lidt øl og ryge. Yes, der er strøm og røget på bakken der. Det er faktisk sidste gang jeg er fuld. Jeg har ikke været fuld siden. Hvad dato er det? Det sidste gang jeg har fulgt det, det er 28. april. Nå, så har jeg været på bakken endnu en gang, yes. Ja, det er det der for 28. april der, det var da mærkeligt. Ja, jeg er på bakken stadig. Det er en af mine mest 6.000 visninger der. Og så er jeg på vin og ølpil. Ja, der blev jeg rigtig fuld der. Men det er så fra 31. marts, det står titel, men videoen er uploadet 28. april. Er uploadet måned efter der. Jeg er gået i gang med... Det var dog lidt mærkeligt, det var nærmest en måned efter jeg uploadede. Det var dog lidt mærkeligt der. Fredag 21. marts. Men det er så åbenbart uploadet 28. april. Men jeg har, det er så nærmest en måned efter jeg uploadede. Det var så mærkeligt. Så. Men det var faktisk ikke meningen. Jeg skulle bare ud og cykle. Det var ikke meningen. Det var dog mærkeligt. Ja, så blev jeg mere og mere fuld der. Ja, så er det den der støvsuger jeg købte på kredit, tror jeg. Nej, så køber jeg 2.000 kroner mad på kredit. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre det, men jeg har nogle, jeg tror simpelthen, jeg skal lave en plastikpose med min rest af koksene. Det er også noget, jeg købte på noget afdrag der. Der begynder jeg at rode mig mere, ude, mere og mere ude af det der online-lån og kredit og alt muligt halløj der. Nu kan jeg købe mad online her. Så, men så bliver jeg først... Der er Netto her. Nej, jeg bliver først opdaget på YouTube i år 2018 en gang der. Det er mit nytår her.
Yes, der er vi 1. januar 2018 her. Den har fået 5.900 visninger. Et af mine mest set, det er min nytår 2017-2018, men der er jo ikke... Jeg kan ikke huske, hvornår jeg blev kendt. Jeg tror, det var i starten af 2018. Jeg er blevet kendt på YouTube. På en film, jeg har været i byen der. Nej, det var i 2018 her. Det var et par måneder i marts måned 2018, sådan noget lignende der. Det er det, jeg starter med mit Scalectric racerbane der. Der startede jeg jo, da jeg blev kendt på YouTube, der havde jeg den der store Scalectric racerbane på mit gulv. Sådan som det her. 1200 visninger. Der uploader jeg alt det der. Jeg går min lejlighed og uploader alt muligt mærkeligt. Det har jeg bare smidt ud. Det skulle jeg nok ikke have gjort, men det har jeg kyldet ud i container. Alt det har jeg bare kyldet ud. Det var for over 5.000 kroner. Alt mit racerbane ting har jeg også kyldet ud der. Nå, jeg er jo stor og tyk. Jeg har svært ved at komme ned på gulvet og kravle, fordi jeg er blevet så tyk. Ja, det er simpelthen fordi jeg er blevet så tyk som nu. Du kan se, hvor tyk jeg er. Jeg kan jo dog nok komme op og ned der. Og det er så før, jeg tror, jeg er lige så tyk nu som det der. Så det er altså ikke godt. Det ser jeg kan jo dog nok. Jeg kan kravle rundt der. Fordi jeg er så tyk jo. Nej, jeg er ved at gøre det der sving skal laves længere. Jeg er ved at bygge den der. Yes, det har jeg smidt ud det hele der. Køber jeg mere, men jeg har brugt mange penge på det, det gjorde jeg. Nå, det er så fra januar 2018, der var ikke blevet kendt endnu. På YouTube. Det er jo ikke meget race, så man kører samme hastighed hele tiden. Yes, men jeg fik da kørt lidt der. Men det vil jeg godt have, sådan skal elektrik igen, men det skal være en helt ny en, der virker, en digital. Det skal være en Scalectric digital. Det skal være sådan, man kan skifte overhæl med og sådan noget. Så har jeg købt pakker med, tror jeg har brugt flere tusind. Det var for 5.000 kroner. Jeg har købt jo for flere tusind kroner, så jeg har bare kyldet det hele ud. Det var mega dårligt. På Facebook. Og så deler de information om, at de mennesker, de skal chikanere. Så har de en masse falske YouTube-kont og Twitter-kont til at ud. Januar 2018 der. Jeg ved ikke om jeg blev kendt der på YouTube der. Det er mig der husker. Det kan også godt være det var i slutningen af 2017. Så er jeg blevet begyndt at bekendt det er så. Der er for at ringe flere hundrede gange, det gjorde jeg. Det var derfor, jeg fik hemmelig nummer der. Også begynder teenage-drenge, der begynder at komme ud der. Nej, det må så være i slutningen af 2017, jeg er blevet kendt. Og så havde jeg så åbenbart 1000 subscriber omkring januar 2018 der, men det tror jeg ikke, jeg har lavet video om her. Jeg har ikke lavet nogen video, der hedder... Jo, det har jeg lavet her faktisk. Der har jeg 1000 subscriber her. 19. januar her. Det passer ikke, jeg har en 1000 subscriber video. Og action. 1000 subscriber der. Velkommen til Morgen TV.
og jeg er jeres gamle reporter, John Olsen. Det er så der, jeg starter med at blive YouTuber i starten af 2000. Ved at lave mad. Yes. Går jeg i min lejlighed der. Det var noget andet video. Det var også måske meget hyggeligt. Man går rundt i min lejlighed der og... 1001 subscriber i dag. 1001 subscriber i... den 19. januar. Tak til jer alle 1000 subscribers, der har givet at subscribe min kanal. 1000. Den 19. januar havde jeg 1000 subscriber der. Jeg står i underbukser her, så tænk på, hvordan jeg filmer. Men tak til jer alle sammen. Yes, jeg skal lige op og kigge. Jeg kan filme det der. Jeg skal lige op og gøre det der offentlige her. Subscriber op på 2-3 uger på måneder. Jeg er blevet opdaget på YouTube. Jeg har selvfølgelig glæde for, at jeg har 100 subscriber i 3 år. Men jeg er selvfølgelig glad for at have nye subscriber. Jeg skal lige læse, det her. Det var meningen, at den her gift, den kottet ind til i går. Så vi gør dem offentlige, de der videoer her til 1-6. Gamle videoer, det er 1-6 af offen, nu klokken 3:50 der. Jeg vil sikkert se hele videoen, du har lige for at have noget her, men vi optager faktisk stadigvæk her. Ikke løbet tør en time og 30 der. Yes, jeg ved ikke om jeg kan sidde tilbage i min seng der, men jeg skal faktisk, jeg skal lige have noget. Jeg skal lige have mere at drikke ud i køkkenet der. Det er den der Maja sommerkar. Det tror jeg laver på engelsk der. Yes, jeg skal lige... I will not say some bad word, but keep this and goodbye. It was... Det laver jeg på engelsk. Så sidder jeg og optager direkte på min skærm der. John snakker her. Yes, det ved jeg ikke, hvad jeg snakker om. Men jeg skal lige i køkkenet have noget mere remoulade der. Nej, ikke remoulade, jeg skal have noget mere drik. Der spiller jeg jo på den der. Yes. Det er så optaget med mit Sony. Det er så mit Sony videokamera her. Jeg skal lige ud i mit køkken her. Og jeg ved ikke, hvad jeg snakker om der. Lige mere drik. Så optager vi lidt igen her. Det er tirsdag. Den 6. februar. Og der spatter over her min dine folk, der står på hovedet her. Fordi der er... Det er mit sengetøj her, der er gået hul i. Jeg fik min fod ind her. Det sidder også fast her. Så jeg tror, jeg skal have noget andet sengetøj. Jeg har noget ekstra sengebetræk, så det her det er faktisk farligt. Det har folk gjort lidt nu her. Jeg kan lige få det ind her, men det er ikke lige det. Yes, god. Så er jeg tilbage her. Men men jeg har også simpelthen optaget, for nogen der har lagt mærke til det, der er kommet et par videoer med et spil, der hedder
Yes. Men det er så det er i februar, det er, og så bare, jeg begynder at blive kendt i helt slutningen af 2006, december eller sådan noget. Det må så være i november, december. Der kom sådan en video af mig og min en gammel video der med min bytur. Jeg har brugt 10.000, det var den, jeg blev kendt på der. Og så begynder jeg alt det der Eurotruck og alt muligt mærke. Der kører jeg en mikrofon der. Mit Eurotruck og alt muligt her. Vi, yes, der er vi og to starter. Der er vi 2018 her. Februar 2018, yes. Yes, ved du hvad, det gider vi ikke at vente på. Nej, jeg skal huske titlen en gang med mig at skrive, for eksempel dag, god søndag, så skal jeg så lige skrive datoen også den 21. For det er nu ikke bare at skrive god fredag, god mandag, god tirsdag, det har jeg så glemt. Jeg laver nogle lange videoer, men det tror jeg faktisk, jeg har optaget med den der USB. Dog uden mikrofon, der virker, tror jeg. Nej, det er optaget med... der kører jeg altså lige 6.000 km her, den make-up, 7 timer der. Det kører jeg i third person, view det hele der, tror jeg. Jeg kører 7 timer sådan her i tredje persons view der. Ja, det har jeg der. Jeg kører 6.000, det er langt. Det er rigtig langt. Og så begynder jeg på alt mit eco game her, det har jeg her, det gider vi ikke at kigge på. Jeg spiller noget DZ, men jeg får jo aldrig en ordentlig optager der. Det er så ikke optaget, det er ikke optaget på direkte med computer, det er optaget med en rigtig video recorder. Det er den der OBS der. Yes, der har mikrofonen på, kan jeg høre. Der giver det sådan noget ekolyd. Der er nogen på meget 4 timer der. Jeg har nogle lange videoer på flere timer der. Yes, så er vi foråret. Jeg får 6.500 og hvad? Og jeg får 6.500 tilbage til skat i marts 2018 der. Yes, men det er altså ikke der, jeg begyndte. Havde jeg været 2017, havde jeg været på min bytur der. Jeg kan ikke huske, hvornår den video. Så er jeg så stoppet med, og jeg får der i sidste gang, jeg var på bakken der. Det var den 1. april, 31. marts. Fredag den 31. marts var jeg på bakken og fuld. Det er så sidste gang, jeg var fuld. Og så stoppede jeg med at ryge 3-4 uger efter der. Det er nok nogen lignende der. Så i 2018, der drikker jeg overhovedet ikke. Jeg har overhovedet ikke drukket noget. 2018 og 19 og 20 har jeg ikke drukket noget. Selvom jeg har fået sådan en ryge på YouTube, og jeg bare drikker enormt meget der. Da jeg er der, det er et år siden, jeg har drukket noget her, da jeg blev kendt her. Den 19. marts, det er et år siden, jeg har været fuld. En uge til lønningsdag køber jeg mælk og drikker mælk her. Da jeg sådan set blev kendt på YouTube, så er det så et år siden, jeg har været fuld. Der har ikke været fuld et helt år. Men det er jo så alle de gamle videoer, hvor jeg har været fuld, folk har siddet og kigget der. Yes. Budget april 2018, jeg er flad igen, ja. Det er på grund af min har fået 600 visninger.
Esben.